Hej, og velkommen til en lille introduktionsvideo til, hvordan man arbejder med enheder i Mabel. Ofte så vil vi komme til at arbejde med enheder, når jeg arbejder i fysik, men der er selvfølgelig også tidspunkter, hvor jeg arbejder med det i matematik. Når I nu gør det, så er det nødvendigt først at indlæse en tilføjelsespakke, som hedder units, og det gørs ved at skrive with, parentes begynd, units, og derefter en firkantet parentes, standard, og den vil den gerne lave en autofyld, så den kan vi godt vælge. Og igen lige huske at afslutte vores parentes. Trykker enter bagefter, så kan vi se, at den har loadet alle de her forskellige funktioner ind. Det har jeg ikke behov for at se bagefter, så jeg trykker lige kolon bagefter for at få et mere rent billede. Når man nu skal indsætte enheder, så har vi egentlig tre muligheder. Den første metode, det er ved genvejstast. Eller genvejstaster. Hvis man bruger Windows, så hedder det Control Shift og U. Er det derimod på en Mac, så bruger I Command Shift og U. Vi kan starte med at definere en masse m kolon lige med. Det skal være 4. Og vi vil meget gerne have det skal være i kilo, så vi skal have en enhed på. Så vi trykker på Control Shift og U, eller Command Shift U, hvis det nu er Mac. Herefter dukker der et lille felt frem, hvor der står Unity ind i en firkantet speciel parentes. Herefter der skriver vi bare enheden, som er kilo, og trykker Enter. Herefter så har jeg resultatet til at stå med enheden kilo. Det kræver selvfølgelig, at man kan huske, hvad enheden er, hvis man skal bruge genvejstasterne. Men ellers så er det i hvert fald den hurtige måde. En af de andre metoder, I kan bruge, det er at bruge sidepanelet. Det er den, vi har til at lægge herovre i siden af programmet. Og oftest kan I se, så har vi en, der hedder Units op. Tryk på Units, så er der en lang liste her med forskellige enheder under forskellige ting. Det står altså på engelsk, men der er en, der hedder Area her. For eksempel, og der kan vi se kilometer i anden, altså kvadratkilometer, kvadratmeter, kvadratcentimeter osv. Hvis vi nu kører længere ned, vi skal finde noget med massen, så vi kører det her, og så finder vi en, der hedder masse. Den er der, og der kan jeg se, der står kilo. Så jeg starter igen med lige at definere massen, og skriver 4, og så trykker jeg egentlig bare kilo herover i menuen, og enter. Så kommer det ud i kilo. Det kan være en fordel at gemme de her enheder, I oftest bruger under favorites heroppe i toppen, og det gøres egentlig bare ved at trykke på højreklik på kilo, og så kommer der en lille menu frem, hvor I kan add to favorite palettes. Så dukker der op heroppe i toppen. Så det vil oftest være kilo og gram, eller nogle af dem, I kommer til at bruge. Dem kan I som regel også huske. Der er også mulighed for, at I nogle gange skal bruge nogle græske bogstaver. Dem kan jeg finde herinde. For eksempel her ligger pi, så den kan I også tilføje. Når vi kigger på massen, det kan også være temperaturen senere, så kører vi så ned, finder hernede, og der er grad Celsius og tilføjer den. På den måde, der kan I have dem til at ligge heroppe, så det er meget hurtigt at finde, når I er i gang med at arbejde. Den sidste metode, som er, det er at skrive en funktion, det er igen at definere massen. Og igen 4. Og så skal vi have defineret det ved hjælp af funktionen, så vi er nødt til at kalde funktionen som er unit. Sådan der, unit, parentes begynd, og så unit, den bliver sætte på, som er kilo, og tryk på. Vi vil gerne lige anteste bag, hvis vi trykker lige alt den der for at få den op. Så det er den tredje mulighed at gøre tingene på. Det kan også nogle gange være, at vi kan bruge, som sagt heroppe, hvis vi nu igen skriver massen, kolon lige med 4, så kan man også trykke på unit her. Det svarer lidt ligesom til at bruge genvejstasten. Og så får vi dem til at hoppe herned. Nogle gange, når I nu arbejder i matematik og fysik, så kunne I gerne ønske, at resultatet ikke er i kilo, men i gram eller milligram osv. Og det kan vi egentlig gøre ved egentlig bare at skrive, når vi har vores enhed på vores kilo. Vi vil gerne have den opstået, så står den i kilo. Hvis I kigger ud til højre, vil I have en fin lille menu herovre, hvor I kan sige Choose System. Vi arbejder næsten altid i SI-enheder. Men her er der også en mulighed for at selv at enter unit. Det vil sige, hvis I nu i stedet for kilo vil have det i gram, så skriver I bare en lille g her og trykker enter. Herefter ændres tallet sig automatisk til gram, og I kan se, at 4 kilo svarer til 4.000 gram. Der er en anden mulighed også at finde den her under Choose Unit. Der kan I se, at der står gram også. I kan også have valgt milligram, og så får I med nogle flere decimaler.
Men det er en måde, hvorpå man kan arbejde med enheder, og man kan vælge mellem de forskellige typer af enheder, man vil bruge for. Det var alt for nu. Tak.